Der skal være plads til begge dele i Danmark, både personbiler og den kollektive trafik, cykler, busser og det hele. Men vi synes, at vi har i for lang tid kun fokuseret på asfalt. Nu er det på tide at fokusere ekstra meget på at styrke den kollektive trafik. Vi kan se, at økonomisk set så er Danmark ved at sakke bagud, og der kommer mange flere arbejdsløse i øjeblikket. Det bliver Danmark fattigere af, og flere arbejdsløse, ja, det betyder også, at vi skal betale understøttelse frem for, at folk kan betale skat. Derfor er det en rigtig god idé at gøre, ligesom vi gør i USA. Obama er i gang med at fremrykke offentlige investeringer. Det samme vil vi gøre. Vi vil ikke lave ting, som ikke er nødvendige, men ting, vi alligevel skal have lavet. Få dem lavet nu, mens der er høj arbejdsløshed inden for byggeriet og anlægsbranchen, sådan så folk kan få et job, og vi kan få løst vores problemer. Og der synes vi, at man primært skal investere i at forbedre den kollektive trafik. Vi vil sige til bilisterne, som i dag holder i kø udenom København for at komme ind til byen hver dag, at de fremover skal betale mellem 5 og 10 kroner for at komme ind i byen. Til gengæld siger vi så, at de penge, de betaler, dem bruger vi så på at gøre det kollektive alternativ bedre, så vi forhåbentlig får lukket flere folk over i toget eller i bussen. Hvis så man alligevel siger, at jeg vil altså køre min bil, jamen det er så helt i orden, så tror jeg også, at man får lidt bedre plads og ikke skal bruge så lang tid på at holde i kø, fordi så vil der være færre bilister på vejen, når man skal betale de der 5 eller 10 kroner. Det viser erfaringen fra de lande, der har gjort det. Vi vil have frynsegoder til folk, der vælger den kollektive trafik. Hver gang vi får en bilist til at vælge det kollektive frem for bilerne, så lader bilen stå og vælge det kollektive, altså bus eller tog, så vinder samfundet, eller måske cykel, vinder endnu mere. Men vi vinder, fordi så er der altså mindre kø på vejene. Skide godt for samfundsøkonomien, og der kan folk komme til dig hurtigere ind og ud. Og det er meget bedre for CO2-udslippet, fordi at sidde i en tog er selvfølgelig overhovedet ikke forurenende i forhold til, hvad det er at sidde i en bilkø. Så det er det eneste rigtige, det er at investere i at gøre det bedre at tage det kollektive. Hvis man kører København 20 km rundt, så må man bare sige, at samfundet har investeret rigtig, rigtig mange penge i et godt kollektivt alternativ med metro og S-tog og busser. Meget mere end der er andre steder i Danmark. Så derfor så samfundet, vi har ikke så meget gavn af, at du kører rundt derinde og fylder op og forurener i luften. Vi vil hellere have, at du stiller bilen, og så du bruger den kollektive trafik. Og det er sådan set det, samfundet siger. Til en gengæld, hvis så du kører rundt, ja, det kunne være i en lille by, Nakskov, nede på Lolland, der er ikke særlig meget, der er ikke nogen S-tog, der er ikke så mange busser, der er ikke så meget kollektivt alternativ, jamen så er det klart, der er ikke så meget kø på vejene, så er det altså meget billigere at køre der, så man kan graduere inden for flere forskellige metoder, men det er altså at sige, jo mere trængsel der er på vejen, jo bedre kollektivt alternativ er, jo dyrere skal det også være at køre på den. Hvorimod, hvis du kører rundt et sted, måske midt om aftenen, hvor der ingen trængsel er på vejen, og hvor der jo ikke er nogen kollektive alternativer, så kan vi ikke tillade os at tage en høj pris på det, fordi jamen, så er der ikke nogen alternativer. Det er ikke fordi folk ikke må flytte sig, det må det meget gerne, men det handler om at flytte sig på den rigtige måde. Og hvis der er gode kollektive alternativer lige ved siden af, så skal man altså vælge det, fordi det bliver samfundet altså et bedre sted at være i.